All of Me er det musikstykke, jeg nok ville forbinde med Café Intime, fordi det var en sang, som Monica Pallesen, da hun havde stedet, sluttede sine aftener med. Så sang hun All of Me, og så bød hun, at alle folk kunne komme op og synge et nummer, eller synge et vers med. Og alle de gæstesanger, der var, eller på det tidspunkt, hvor jeg ikke sang, så var det den, jeg fik lov til at synge med på. Og den, det har jeg faktisk valgt, også, og det afslutter jeg mine open mikrofonaftener med, mine open mic aftener med, på samme måde som til ære for Monica Pallesen.